det mål derovre, det gør jeg for. Så jeg skal lige så stille her. Er det, du spørger? Yep. Kommer godt ud med knæene. Ja, når den er fornemt, så kigger vi op. Yes. Og den anden vej. Her får jeg spredt fingrene. Kom ud, så er det ben. Start her inden det stille. Det kan hjælpe, at du kan længe op med armen. Og ikke stå stille sådan her, men bevæg hoften. Foran. Kaster bolden opad. Prøv til. Hvis den er for svær, så vil vi den bare lige rundt jorden. Der. Yes. Yep. Så vi sparker dem her. Det er ikke sådan her med en hånd. Få nu begge hænder på. Her. Spark op. Sådan der. Og hvad med godt? Op på tæerne. Ny bold. Ind og lukker, ikke? Yes! God bold der. Yes! Løb fødderne, hvis bolden kommer ud i den ene side, ikke? Ud og lukker der. Skalbogen ind! Nogen af jer, der ved det, ved du det? Så kan du ryge igennem her ved armen og så igennem benene, ikke? Så ind med albuerne! Og fremad og ud til siden! Okay? Vi er med på den, du kan lige vise den her igen. Hop! Der, og lukke.